Hvad laver du, mor? Jeg prøver at skrive et opslag. Okay, er du på Facebook nu, eller hvad? Jeg har faktisk lige oprettet en konto. Ej, det mener du ikke, vel? Jo, hvad er der galt i det? Du skal da ikke begynde på at stalke mig, mor. Det skal jeg da heller ikke. Jeg skal finde en mand. Nå. Men du skal først have strøm på din telefon. Hvad mener du? Jeg kan se, at den er ved at løbe tør. Ej, for helvede. Nogen har lige skrevet også. Har du så brug for hjælp med det opslag der? Ja tak. Du må gerne vise mig, hvordan man deler billeder. Vil du uploade en selfie? Selvfølgelig. Giv mig lige din telefon, så viser jeg dig. Værsgo. Vi skal lige forbinde. Til hvad? Til internettet, mor. Nå, skal man også det? Det kan da ikke være rigtigt, at du aldrig har brugt internettet før. Det passer faktisk. Jeg har aldrig kunnet forstå, hvorfor folk er så fascineret af det. Man kan så mange ting på nettet. Som hvad, for eksempel? Jamen, man kan tjekke sine mails, lytte til musik, købe ting. Og som du åbenbart ved, kan man også snakke med flotte fyre. Det er den sidste, jeg er interesseret i. Hvor klamt!